Gennem Kinas lange og rige historie har kineserne opfundet en masse, som vi tager for givet i dag i Vesten. Vi skal huske på, at Kina før i tiden var langt mere veludviklet end i Vesten. Kineserne opfandt blandt andet papir, pengesedler, kompasset, sadlen, krudt, print, altså trykmaskinen, tandbørsten og fyrværkeri. 300 år før vores tidsregning opfandt de støbejernet. Det er 1700 år, før vi får det i Europa. For cirka 900 år siden havde de teatre, kunstudstillinger, fin porcelæn, kalligrafi og malerier. De havde tehuse og anlagte haver, og de kunne melde sig ind i klubber for mad, kunst, musik, ridning, poesi og meget, meget mere. De udviklede sågar også plejehjem og offentlige sygehus. Danmarks første offentlige sygehus kom først i 1700-tallet. I Danmark for 900 år siden var vi vikinger og havde ikke engang hørt om kompasset endnu. Vi sejlede efter stjernerne, hvilket også er ret imponerende. Men vi var stadig primitive bønder, som i hvert fald ikke kunne sætte vores forældre på plejehjem, for det var der slet ikke. Vores civilisation var altså slet ikke i nærheden af Kinas på det tidspunkt. Og helt op til 1700-tallet kontrollerede Kina en tredjedel af verdens rigdom. At de så ikke har opfundet noget nyt de sidste par hundrede år, og havde et samfund i 1960, der var mindre avanceret end for 2000 år siden, er interessant. Og det skal blandt andet forklares med kejsere, der isolerede landet, og kommunismen. Kreativitet og samhandel i Vesten eksploderede efter 1450. For i netop det år opfinder Gutenberg trykmaskinen, som kineserne egentlig havde opfundet, men som Gutenberg videreudvikler. Og det bliver pludselig lettere og langt billigere at få trykt bøger. Ideer spredes nu hurtigere, og de folk, der kan læse, får langt mere viden. Samtidig kunne man frit handle med andre lande, og derved også dele viden. Europa var et område med masser af stater, som havde forskellige regimer og kulturer. Vi har derfor en blandet kulturarv med folkefærd som romere, frankere, germanere, longobarder osv. Kina derimod har igennem tiderne formået at bremse de store folkevandringsbølger og forhindre handel mellem lande, sådan som det ellers foregik i Europa. Ifølge David Fagerholt og Lars Tvede er grunden til, at oldtidens Grækenland og ikke Kina kom til at dominere Vesten, at for det første stor kulturel udveksling mellem forskellige lande, et smidigt skriftsprog og alfabet, som ikke var lige så svært at lære som det kinesiske, og endelig geografisk fordeling af bystater med selvstyre for hver bystat. Derfor finder man i Kinas historie heller ikke noget, der svarer til den europæiske renaissance. Europa udviklede sig derfor hurtigt og overhalede Kina, hvilket fik konsekvenser i 1830'erne, hvor lande som Frankrig, England, Tyskland og Holland invaderede dele af Kina. Det er ikke lang tid siden, og det viser sig at have haft store konsekvenser for Kina. Men det kommer jeg mere ind på i afsnit 2.